Vi er en gruppe fra Aarhus Universitet, som har været med til at bygge en satellit, som hedder Delfini. Og det er faktisk den, vi står og præsenterer lige nu. Mit forskningsprojekt går primært ud på at undersøge, hvordan fødevarer knytter sig til geografiske steder. I særdeleshed har jeg kigget på ost og ostenavne i Europa og i USA og i de nordiske lande. Vi er med på forskningsdøgn i år med et lille chokoladesmagningseksperiment, som går ud på, at folk de får 5 stykker chokolade, som de smager på, mens der samtidig kører noget musik. Det vi gerne vil undersøge, det er, hvordan musikken og lyden generelt kan påvirke det, vi smager. Det kan for eksempel være, hvor sødt en chokolade smager, men også hvor bitter den er, eller hvor cremet den kan føles ind i munden. Det fede ved at være med her til forskningsdøgn, det er, at man jo både får lov til at dele ud af det, man selv synes er det fedeste i hele verden, og man får lov til at specielt at prøve at få andre til at være lige så engageret og prøve at rekruttere nogle folk til at være med og få dem til at engagere sig i science helt generelt. Det spændende ved at være med i forskningsdøgn er sådan egoistisk set, at jeg bliver tvunget til at forberede en masse af mine tanker og få samlet det sammen til en magiterning af viden, som jeg kan forvidle videre til en bred befolkning, i stedet for bare at få skrevet en lille artikel, som ikke så mange mennesker får læst. Når vi er med på et arrangement som forskningsdøgn, så giver det os en kæmpe stor mulighed for at få kontakt med helt almindelige borgere, som ønsker at få indblik i mange, mange forskellige typer af forskning. Samtidig så giver den her kontakt til borgerne også en mulighed for at få en masse feedback. Vi kan bruge det som en del af vores forskning ved at lade folk gennemgå et spørgeskema studie, og så får vi en hel masse brugbare resultater ud af det.